Hej og velkommen til. I den her video, der viser jeg, hvordan en elev kan løse en opgave via GitHub, og hvordan de så også afleverer deres opgave. I sidste video, der fik vi et link, som læreren har oprettet. Når han opretter en opgave, så får læreren et link, og det sender han så til eleverne. Så jeg har kopieret det her link, som jeg har fået af min lærer, og det følger jeg så i min browser. Hvis jeg allerede er logget ind, så kommer jeg bare frem til den her, altså hvis jeg er logget ind på GitHub, så kommer jeg bare frem til den her skærm. Ellers så bliver jeg lige bedt om at logge ind, og så kommer jeg frem til den her skærm. Der står, accepter dynamisk web, JSON-opgaven. Hvis du accepterer denne opgave, så vil repository dynweb.json, Brian Emilius, det er mit brugernavn på GitHub, det repository vil blive oprettet på denne her organisation på GitHub. Så jeg trykker accept this assignment. Så står der, you are ready to go, og der er et link til, hvor jeg kan hente det her repository. Det er på GitHub, og det er på organisationskontoen, og så hedder mit repository sådan her. Så hvis jeg bare trykker på det her link, så kommer jeg ind på GitHub og kan se, at der nu er i 71AVIHFE-handel lavet et repository, der hedder dynweb.json Brian Emilius. Jeg kan læse det på GitHub, der er en opgave til mig. Eller jeg kan klone og downloade det. Og jeg vælger at klone det via GitHub-klienten, så det viser jeg også lige hurtigt, hvordan man gør. Jeg har min GitHub-klient installeret her. Og jeg vil gerne klone et repository. Jeg kan tage adressen heroppe. Den adresse der. Copy. Og sætte ind her. Og så spørg GitHub også lige hvor, eller GitHub-klienten også lige hvor vil du have, at den skal ligge lokalt på din maskine. Og der har jeg en mappe, der hedder GitHub Git Repos til alt mit GitHub-halløj. Så jeg siger clone. Og så skulle den meget gerne lave en fin, lille fil til mig derinde. Den åbner jeg da lige i min editor. Det var den adresse GitHub, dynweb.json Brian Emilius. Og der ligger faktisk kun én ting til mig derinde, og det er en MD-fil med nogle opgaver. Hvis min lærer har lavet nogle flere filer til mig, så vil de jo selvfølgelig også ligge her. Det kunne være noget starterkode, som jeg skal rette til, eller kommentere, eller hvad det nu er, opgaven går ud på. Og så er der noget markdown, som måske forklarer, hvad det er, jeg skal gøre. Jeg laver en aflevering, og det er... I det her tilfælde er det bare en markdown-fil, som har en besvarelse, fordi der er en opgave hernede, der hedder, kan du finde et API for Node.js? Kan du finde en API for Node.js version 6,1? Så jeg skriver herover svar til øvelse 1, og så går jeg da lige ud og finder API'et til Node.js. Den kom her. Nej, der. Doc. Værsgo. Og der var et andet spørgsmål også. Hvad kan man med et helt almindeligt dansk ord kalde et API for et programmeringssprog? Et API for et programmeringssprog svarer til en manual eller dokumentation. Sådan der. Så gemmer jeg min besvarelse, og så pusher jeg den til GitHub, og det er mit push til GitHub, der faktisk er min aflevering. Så jeg går lige ind her og ser, jeg kalder mit commit for aflevering, commit til master, og push to origin. Så er min aflevering rent faktisk foretaget. Hvis jeg går ud på GitHub, så kan jeg se nu, at der er en besvarelse her. Aflevering, svar til øvelse 1, der er et link til API'et, og der er en forklaring på, hvad et API til programmeringssprog egentlig er.
manual eller dokumentation. Så nu har jeg afleveret min opgave, så kan jeg sidde og vente på, at nu besvarer min lærer eller giver mig noget feedback. Og det er den sidste del, det er den sidste video, som du kan følge med i. Tak fordi du fulgte med her.